Kære forældre, nuværende som nye, hjertelig velkommen til Kirkevejskolen. Velkommen til jer alle sammen, og velkommen til udskolingen. Når jeg er her på skærmen, i stedet for at være med live i dag, så er det fordi min datter bliver student, og lige nu er jeg ude og fejrer det med hende. Jeg vil sige, at det er meget få ting, der kan afholde mig fra at være med til en vigtig aften som det her. Men naturligvis, når ens barn bliver student, er det en prioritet, der ligger over. Men ellers vil jeg sige, at det er meget vigtigt, der er på spil i dag. Det er meget vigtigt, der er på spil for jer de 3 næste år. Og det vil jeg godt lige give jer et par ord med på vejen. Der står 3 år for døren. 3 år, hvor I får, eller allerede har en teenager i huset, og jer, der sidder omkring jeres forældre, er teenager. Og der er 3 år, hvor der kommer til at ske en masse i jeres familie. Det er en masse nye ting, der skal ske nu. Det er en masse nye grupper, der skal dannes. Nogle af jer elever, der sidder her, eller nogle af de elever, nogle af de børn, I har, skal til at have nye venner. Nogle kender nogle i forvejen, og der kommer en masse nye også udefra. Og der er også nogen, som ikke kender særlig mange. Og så er det jer forældre, og det er dem, jeg gerne vil tale til nu. Det er jer forældre, der også skal til at danne nye relationer og til at lære hinanden at kende. Ligesom jeres børn, så er der nogle af jer, der kender hinanden, og der er også nogen, der er helt nye i det her. Det er en meget spændende tid, og I spiller som forældre en stor rolle, ligesom vi som skole spiller en stor rolle. Vi tager ansvaret for undervisning, vi tager ansvaret for at forsøge at drive en god skole og lave nogle gode rammer for udvikling og læring. Og jeres roller er mange, og I har rigtig mange ting, som I skal. Først og fremmest så skal I jo være forældre, og det er vigtigt at forholde sig til at skulle være det. Så står I også alt med det praktiske, opdragelse osv. Og I er involveret følelsesmæssigt, og på alle måder, hver især, står I med en svær opgave. Det har vi fuld forståelse for, og vi har prøvet det mange gange før samarbejdet. I skal huske på, og det er vigtigt for os at sige det, husk på, at I er forældre, og I må gerne række ud til de professionelle, de dygtige lærere, også som ledelse og andre, i form af at række ud som forældre. Det må I meget gerne. Vi ved, at den rolle er svær, den er udfordrende, og til tider så er man derude, hvor man ikke helt kan bunde, og så er det godt at kunne samarbejde med nogen, som har prøvet det før. Der er en ting, som jeg vil bede om, i forhold til det samarbejde, vi nu skal have de næste 3 år. Vi ved, at vi allerede har samarbejdet med langt de fleste af jer i mange år. Vi vil også bede om endnu i det næste gear her i udskolingen, og så bede om at være modige. Vi har brug for nu, at I tør at række ud og tør at tage del og engagere jer i det nye fællesskab, der starter. Selvom I nu kender nogen fra A-klassen, B-klassen, C-klassen eller Engum-klassen, eller hvor I nu har været, selvom I nu kender nogen, så prøv at åbne op, ikke mindst i dag, i aften, men prøv at åbne op og række ud og være en del af det her nye fællesskab. Det kræver, at man engagerer sig. Det kræver også, som jeg sagde, at man er modig, og man tør at stille spørgsmål til den ved siden af, tør at være nysgerrig. Og det er faktisk det, vi har allermest brug for vi kan se, at når forældre de taler godt sammen, når I kender hinanden, når I kender hinandens børn, når I er involveret, så går tingene meget lettere, og det er en kæmpe god investering for jer. Det er en kæmpe god investering for jeres børn, og det er også en rigtig god investering for os som skole. Og derfor vil vi gerne bruge en aften som i aften på, også at I skal lære hinanden at kende, I skal netværke, og I skal have tid til tid og rammer til at kunne engagere jer i hinanden og være lidt nysgerrige på hinanden. Vi håber, at I vil gribe den chance, der er i aften. Vi håber, at I vil gribe det med at række ud til hinanden og være modige. Og så håber jeg, at I får en rigtig god eftermiddag. Og husk at være nysgerrige på hinanden. Vi ses. Hej.